svårbunden. Jeg sidder ned til bygget, og så man mundt, så gør man sådan her. Så kan man lige svært. Jeg spiser på alle kreditkar. Yeah. Jeg spiser på alle kreditkar. Ja, yeah. Også derfor med pizza i de gas. Så ligner man Gud. Ja. Vi er oppe på det bed. Er det trapper der er med, eller hvad? Der er det. Vi går ned, eller hvad det der? Kan du backflip? Ja, det er jo så kan vi ikke aftale senere? Så har vi lige tool med. Ja. Ja. Ja, jeg skal filme.
too much. Never too much. Never too much. Never too much. Yeah, she suckin' my dick. She eat it for lunch. Yeah, I hit from the back. I'm beating it up. Yeah, I'm beating it up. Me and these guys. No, forget this guy. No, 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 no. Hey. Cook this shit. Come on, look. You see that? Yeah? But jeg spiser det altid. Jeg spiser altid. Fuck. Jeg spiser ikke alle klip. Åh, oh, nej. Nej, jeg spiser det til morgen, Jørgen. Gør det. Another brother, baby, push it. Money goes blit, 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 Ej, en blom til dig. Hvorfor har du lyst til det? Det er sjovt. De har ikke ramt mig alligevel, jeg har hurtigt end dem.
Slå fra en lille sammen. Hvad f*** laver du? The Jackbox TV. Now we're doing the firework. No, man. Vi har prøvet at announce, siden vi kom. Ja, men det var sådan, hvor vi finder en tid, hvor de får den regner op, hvor det er sådan. Altså sådan en dag, hvor vi bare holdt sprog for Sigurd til Torhus. Så ikke, hvad mener. Ja. At vi kunne gøre det anderledes i dag. Nej, jeg kan så ikke lade dem til så langt, ikke? Ja, jeg synes, at Skive er fint. Mm. Jeg ved ikke, hvad der er Skive, men det synes jeg er fint. Fordi jeg har sådan ikke... This guy. Dang. Det er teoretisk set umuligt at huske noget fra med 6 eller nej, det er ikke teoretisk umuligt. Jeg kan godt huske min børnefødselsdag. Er du okay? Det er noget, du får fortalt. Det er noget, du får fortalt. Men jeg kan ikke huske noget. Oh my god, gange. Nu er det 6. Ej! Nej, hvor er du dum! Nej, hvor er du dum! Han tog posen og lagde ind i ovnen, og så begyndte at smelte.
Jeg har hul i posen. Ja, det er ligegyldigt bare. Skal jeg bare få mænd? Sådan her. Skal jeg bare smide mænd sådan her? This guy! That we was pressing through this shine, now we here. What's the plan, my guy? We're going to the haunted house, you know. Vi skal til haunted house, hvad så kommer til at og så skal vi til Skive. Skal vi have noget drik? Ej, mor. Skal vi? Skal vi ikke? Vi skal have noget med Dunn, og vi skal ind i Skive skatehal. Nej, det kommer til. God. Oh my god, oh my god. Føj for helvede. Nej, prøv at se den her. Hvad? Føj. Føj. Det er sådan en abe. Okay, vi kan tage det åbent lidt. Åh, der er no way. Nej. Er der lyst herinde? Ja. Der er lyst. Hvad fuck er det der? Der ligger fucking cement, er det ikke? Kan I høre det? Ja, en gren, tror jeg. Der er ikke noget, du ved. Åh, prøv at se. Gå nu. Haunted. Der er ikke noget, der er ikke noget. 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 Den er åben, den er åben. Jeg åbner ikke, jeg tager ikke. Skal jeg? Der er hul i hinanden. Åbn, åbn. Vi er lige nødt til at sige hallo. Prøv at høre, om der er den. Hallo! Det er sikkert. Pas på gulvet, der er trappe, for så. Ikke alle på hvis der er nogen, så lige brystet der. Ej, ej, ej. Jonas, han er gået. Fuck. Det er lige altså fucking fængsel, det her. Skal vi tage et photoshoot her? Yeah, look, when I was in jail, I was low key. Shout out to supporters that wrote me. Food work out and go sleep. You know I'm praying he carry up both feet. Now we got God with us. Jeg fucker ikke med det der. Jeg fucker ikke med det der. Jeg fucker ikke med det der. Kan du høre det? Det står lige så. Det er noget, jeg er. Det er noget, jeg er. Der er basically... Der er intet. Der er intet. Jeg tror, vi skal ud nu. I'm bare get the fuck out of here. Fuck, det er sygt, der er sted. Krænke! Krænke! Bro, man! What the fuck? Oh my god, look! Guys! Der lå en fucking shank! Bro, det skal fuck det blad over! Der er ikke blad derinde! Bro, what the fuck, hvad tænker du på? Der... Vi er det her. Det tror jeg heller ikke. Tag næsten en time. 40 minutter. 39. Hvor lang tid skal vi sidde den her? 10 minutter til store. Det er ikke så stor, bro. Stadig til Skive. Ja, men den her.
off as I keep on walking. Ain't no stopping in this dirty, filthy, rotten, nasty little world we call a home. They get Mickey's popping. Ain't no option for my partner, so they resort to scams and robbing. Take away stress, we gone to cop it. Blow it all out, it's all forgotten. Keep on walking. Ain't no stopping in this dirty, filthy, rotten, nasty little world we call a home. They get Mickey's popping. Ain't no option for my partner. Vi har 6 måneder tilbage til at lave en åndmødskursen. Det var altså ikke godt. Hvis vi ikke havde nået det, så er jeg havde blæmet det på Jonas. Er det bare streaks, du så på? Vi nåede det. Du er meget godt. Skal jeg lave noget fucking bixen, man? Yo! Yeah. Yo, Mr. Cooking! I'ma kill 14 niggas if 13 bitch niggas play. What the fuck is that? Outside with y'all dick on me, be. You're going to be. Just hurt me. Damn it, you're of truth. Everyone's gonna get a task that involves raising your hand. Raises? Okay, sending the task to your devices now. For mine! Nej! Vi ved det, dig. Hvorfor har jeg voted for? Yeah! Jeg valgte Albert. Hvordan var det mig? Du ser det nu, ikke? Hvad? Hvad? Prank. Jeg kan bare skrue op på 100. Albert Værelsen, kom.
Hvad sagde du? Hvordan er du bare lige pludselig gået fra at være på toilettet til at være i seng? Super. Ej, nej, jeg mener, det er fucking dårlig stil. Hvad er dårlig stil? Det er dårlig stil. Vi har ikke rørt den. Nej, svæver. Albert. Bring fuck af. Du står og gør rent klokken fucking 2 om natten. Altså. Why, bro? Det er torsdag. Hvorfor er det blevet varmere? Good night, y'all. To. Everywhere that I go, everywhere that I be, if you were not surrounding me with your energy, I don't wanna be there, don't wanna be anywhere, any place that I can feel you, I just wanna be near you. And yes, I'm a mess, but I'm blessed to be stuck with you. Oh, sometimes it gets unhealthy. We can't be by ourselves. We will always need each other. Yes, I'm a mess, but I'm blessed to be stuck with you. I just want you to know that if I could, I swear I'd go back. Everything all better. Ooh. It's the things that you say, it's the way that you pray, pray on my insecurities. I know you feel. And I'm coming back home to you. And I'm coming back home to you. I'm coming back home. I'm coming back home to you. I'm coming back home. I'm coming back home. Stuck with you. Sometimes it gets unhealthy. We can't be by ourselves. We will always need each other. And yes, I'm a mess, but I'm blessed to be stuck with you. I just want you to know that if I could, I swear I'd go back, make everything all better. Ooh. Hvis så snart jeg er færdig med gymnasiet, så finder jeg mening i livet. Hvorfor ikke bare gøre det nu? Find mening. Jeg har fundet mening i livet. Jeg tror ikke, der er nogen fucking mening i livet. Jeg har fundet mening i livet. Der er ikke nogen fucking mening, bro. Der er mening, jo. Vi er bakterier, stammer fra aber. Jeg har... Der er ikke nogen grund til, vi skal være. Der er faktisk ikke noget bevis, hvor vi stammer fra aber. Vi stammer faktisk... Nej, der er noget med, vi ikke stammer, vi ikke stammer fra... Okay, jeg har ikke googlet. Jeg kan huske, der var en eller anden fortæller. Mennesker stammer egentlig fra aber. Hvad er der også noget med? Mennesker. Er jorden er flad? Nej. Det er også der rundt. Det er mig, der jorden er flad, det er større runde.
Så er du finder, hvor vi stammer fra lige nu. Nej, mennesker stammer ikke fra aberne. Nej, det er fordi alle tror, vi stammer fra aberne. Hvad er det, kid? Fucking videnskab.dk.